ikke her. Hvorfor er du så glad i dag, Cecilie? Fordi jeg skal ned til farmor, og jeg glæder mig. Glæder du dig til at blive farmor? Mhm. Er det bare dig og mig så i dag? Ja. Ja. Hvad kalder vi det, når vi to er afsted? Tørsebetør. Hvad siger du? Tørsebetør. Det er rigtigt, ja. Hvorfor er du glad for at skal ned til farmor i dag? Fordi jeg får lidt længe tid med hende. Ja, trænger du til det? Ja. Ja, hvorfor? Fordi far skal ud og køre en tur. Skal jeg ud og køre en tur? Mhm. Ja, så du kan få fred og ro sammen med farmor, eller hvad? Ja, og jeg har sorte pære med. Sorte pære? Ja. Skal I spille sorte pære? Jamen, farmor kan bare ikke finde ud af det. Kan farmor ikke spille sorte pære? Hun har ikke prøvet det før. Er du sikker? Jamen, så må du vise hende det, ikke også? Ja. Og jeg skal spise frokost hos min far, mor. Ja. Og far, mor, og jeg er også advokater med min far, mor. Er du? og ved du, hvorfor jeg er det? Nej. Det er, hun skal have om min ubrøde gaffelbider hver gang. Laver hun gaffelbider? Nå. Det plejer for mig altid at gøre, fordi jeg er slettet til hende. Det er forkælet, ja. Og så plejer farmor også, sige til mig, om jeg vil være med til at spille fisk eller klop med jord. Fisk og klods med jord? Okay. Men så kan man også spørge mig om, og så siger jeg, at jeg kan sige ja eller nej. Okay. Eller midt i den. Okay. Lidt ja og lidt nej. Så kan hun også spørge mig, om jeg kan være med til at spille klods med jord, og så siger jeg ja. Og når hun spørger mig, om jeg vil være med til at spille fisk, så siger jeg også ja. Er det rigtigt? Og jeg kan spørge mig, om hun vil være med til at spille klods med mig. Det kan være, hun siger ja eller nej. Det kan jeg se, om hun gør. Hvis hun gør, så vil hun gerne. Hvis hun ikke vil spille, så er det lige meget. Så kan jeg. Så kan vi bare tage og lege. Okay. Hvad laver du ellers nede, farmor? Hvad plejer I at lave, når du er dernede? Er der noget? Hvad har du med derovre bag i bilen? Jeg har børnevognen med. Hvad har du? Jeg har børnevognen med. Børnevognen med? Okay. Og jeg har bøger med i min kuffer sammen med babyerne. Med bøger i kufferten? Ja. Ja. Så har jeg ting med, som de skal have. Ja. Hvis de er syge. Ja. Så babyer, altså dukkerne, det er babyerne. Okay. Kaffestil. Jeg kan finde de der plejer at være sød, kan jeg ikke finde den hjemme, så jeg har lige lavet min egen mors flytaske på. Okay. Sagde du, at det var kaffestil, du havde med også, eller hvad? Ja. Har du kaffestillet med også? Nej. Nej, jeg siger, jeg havde de der kander med også. Nå. Og jeg har lavet min helt egen særlig opskrift, som jeg skulle lave min sultetaske. Min helt egen opskrift på sultetaske, jeg kan lave. Har du en opskrift på... Ja, alle mine egne. Så der stod sådan en opskrift til mig, som jeg skulle føde. Og jeg fødte den hele tiden. Er det rigtigt? Altså på mælk i sulteflasken, eller hvad? Noget ja. Specielt mælk, du laver? Ja. Nå. Men det stod på Barbieslottet, at jeg skulle fede opskriftet. Stod det på Barbieslottet? Ja, det stod på Barbieslottet. Der var bare min bror. Nå. Der stod.
100 gram mel. 100 gram mel? Ja. Ja. Og 6 stykker sukker. 6 stykker sukker, ja. Og rør det hele sammen. Ja. Med en piskris. Ja. Og så skulle jeg have en pølsetang. Så skulle jeg have en pølsetang og rør det hele rundt. Ja. Og så stod der 90 stykker salt. 90 stykker salt? Mm. Ja. Så stod der, så i ovnen skal have 25 minutter. I ovnen i 25 minutter? Ja. Ja. Så stod der, tag den ud, og den flytte af. Yes, det lyder godt, ja. Og så stod der, at hælde det i en pose. Ja. Så at hælde i en kuffert, og så sige, at du skal tage det med til. Så gjorde jeg det, så jeg stod og skabte det. Så det, skulle det i en kuffert? Ja, det stod og holdt op til. Nå, okay. Så skulle jeg lige i en kuffert. Ja. Og så sagde jeg til det, så ned til farmor, okay. Så det er det mælken til børnene så, du har lavet der? Ja. Okay. Det og jeg lækkert. Håber bare, at børnene kan lide det. Det er sikkert, at de kan. Det lyder da med ham. Ja, altså. Det er godt.